Bare 50 minutters kørsel fra Syriens hovedstad Damaskus ligger den lille by Jabrut. Her lever sunnimuslimer og kristne fredeligt sammen, og her øver den lokale skolelærer og butiksejer sig på at blive soldat, så de kan kæmpe mod præsident Assads styrker. Og optimismen den er stor i den lille by, for Jabrut der har mange allerede taget hul på tiden efter Assads fald. Jeg kender en våbenhandler, som elsker denne rute. De støvede omveje transporterer ikke bare våben og nødhjælp, men også mig hen til livet og menneskene lidt nord for hovedstaden Damaskus. 2 år efter den syriske revolution begyndte. Jabrut virker jo ikke som en meget fredelig by, men kun 5 kilometer herfra, der står militæret ved tjekposter på den vigtige hovedvej til Damaskus. Og hver uge så er indbyggerne her blevet vidne til, at militæret 8 kilometer herfra skyder med skotmissiler, der flyver ind over Jabrut, op mod det nordlige, op mod Aleppo. Byen er faldet, og oprørerne og et civilt lokalt råd har overtaget kontrollen. Børnene går i skole, og engelsklærer Nasser Kanoub har travlt som aldrig før. Skolen har flere elever end normalt. Flygtningebørn fra Homs deltager nu i undervisningen. Skolen huser både sunnimuslimske og kristne børn, og det gør den stadig, selvom Syriens revolution er blevet til en blodig krig, som også nogle steder har udviklet sig til vold mellem forskellige religiøse grupper. Two days ago, I myself with the students witnessed 2 skulls together. With our eyes. Og selvfølgelig påvirker den spændte situation børnene. Vi kan ikke vise denne elevs identitet, da hans far jævnligt kommer i Damaskus. Nasser Khanoub har engageret sig som uddannelsesansvarlig i byens nye råd, også selvom han er efterlyst af regimet. Skolens undervisning skal balanceres, så der er plads til alle, siger han. Både elever, der er for og imod præsident Assad og hans Baath-parti. We are civilians, in the end we are civilians. So there are revolutionary groups and those who are with the regime. So inside the schools, no revolution, but no Al-Baath party. The regime wants to kill us, to destroy us. No, we won't lie. We want to live normal life. Men livet i Syrien er alt andet end normalt. Frontlinjen er rykket ind i hovedstaden Damaskus, og det væbnede oprør bliver stadig mere hærdet. Jeg kører til en bakketop, kun en halv times kørsel fra Damaskus. Hver dag så træner nye FSA-krigere her på den her mark, for at de bagefter så skal ind til Damaskus og kæmpe. Brigaden her hedder Lovens Støtter. En del af medlemmerne tilhører den ultrakonservative retning, salafismen, og det er populært at slutte sig til oprørshæren. Alhamdulillah, i shakel kabir jiddan. A'dad ha'ili. ما عم يستوعب ما عم يستوعب المراكز تبعنا ما عم تستوعب الاعداد فعم ناخرهم في عندنا اكثر من مركز تدريب كل يوم ياتينا اقل شيء 100 واحد Det som krigerne gør klar til at øve, det er at angribe det her hus. Og jeg skal understrege, at vi er altså kun 40 km fra hovedstaden Damaskus. Særligt i Vesten hersker stor frygt for islamiseringen af Syriens oprørsgrupper. نحن ندافع عن انفسنا وعن اهلينا فقط لسنا بالارهاب نحن ليس هدفنا العلويين نحن هدفنا الظلم هدفنا الظلم والذي يقتل الاطفال نحن كلنا دين واحد واخوه باذن الله لكن نحن من يقتلنا نقتله واحد اثنين ثلاثه واحد Og han forsikrer til en vis grad at krigen i Syrien kun handler om at befri landet
og at alle landets grupper skal kunne føle sig sikre, når blodbadet engang er overstået. What were you doing before the revolution? Okay, okay. So a bit of a career change. Inden jeg kører videre, vil oprørende vise mig noget. So you found it in a school? Ifølge den seneste rapport fra Human Rights Watch har regimet kastet mindst 150 klyngebomber over Syrien det sidste halve år. Denne russisk producerede model har oprørende fundet i området Rankus, påstår de. På vejen tilbage til Yabrut passerer jeg den kristne by Malula, som er kontrolleret af regimet. Så tæt er oprøret på hærens stillinger. Men i Yabrut bor de kristne side om side med muslimerne. Alligevel er en del af dem bange for folk, som de oprører, jeg lige har mødt i træningslejren. Wasim Mara er dog ikke bange. Han er sammen med 60 andre kristne fra Yabrut gået med oprøret. Men det er et mindretal af de kristne, der tør melde så klart ud, hvad de mener. Samtidig erkender han, at islamistiske grupper spiller en stadig større rolle. Imens fortsætter krigen, og Yabrut bliver brugt som base for operationer ind mod Damaskus. Våbenhandleren, som jeg kender, viser mig, hvordan oprørerne producerer hjemmelavede våben. Mortergranater for eksempel. Og i den lige så kreative ende produceres revolutionsflag og bannere. Nærmest som om præsidenten allerede er fortid. Og måske er jeg brugt en slags mønstereksempel på, hvordan syrerne kan komme videre, når krigen engang slutter. Med deres liv, med hinanden, sammen mod et nyt og fredeligt Syrien. Hvem ved? Puk Damsgaard, du var 4 dage i den her helt særlige by. Hvorfor lykkedes det folk i Yabrut at leve så relativt fredeligt midt i et land i opløsning? Ja, først og fremmest så understreger det et faktum, som jeg mener, vi ikke bør glemme, nemlig at syrerne, på trods af deres forskelligheder, faktisk lever side om side. Det har de gjort længe, og det er helt normalt. Men samtidig så har krigen også gjort, at der er spændinger blandt nogle af de her grupper andre steder i Syrien. Men det var helt tydeligt i Yabrut, at man havde taget en aktiv beslutning om, at der skulle være plads til alle. Og det var tydeligt, da jeg var der. Jeg var for eksempel til en hyggesammenkomst en aften, hvor der både sad kristne og sunni muslimer, og det var simpelthen bare ikke et tema. Vi hører, at Assads soldater i stort omfang har skånet lige præcis Yabrut. Hvorfor det? Ja, det er så den anden side af historien om Yabrut, fordi grunden til, at hæren ikke har sønderbombet Yabrut, er blandt andet, at der bor flere tusind kristne, og ikke bare kristne, men velhavende kristne, som har kontakter til regimet og er med regimet. Og præsident Assad har jo i lang tid gjort meget for at bevare den støtte, han har for netop den kristne minoritet og sine egne minoriteter, og så er det klart, så kan han ikke begynde at bombe Yabrut, og det har så betydet, at det har givet indbyggerne Yabrut nogle helt andre muligheder, end man har mange andre steder i Syrien. Og kort her til sidst, Puk, er Yabrut et billede på en måske fredelig fremtid for Syrien, eller er det lidt for optimistisk? Det er i hvert fald et eksempel på, at det godt kan lade sig gøre, men det er klart, at som krigen udvikler sig, bliver tingene grimmere og grimmere. Men jeg synes i hvert fald, for mit vedkommende, var det et meget positivt eksempel på, at tingene godt kan lade sig gøre. Sådan lød det fra Puk Damsgaard. Tusind tak for det.